Hej, det er nu søndag den 4. december. Klokken er 3 om natten. Det er nu cirka en lille uges tid siden, at jeg holdt i udkanten af Esbjerg med min campingvogn. Og jeg måtte lige ud og ordne uden for campingvognen, selvom det var mørkt. Og jeg var så dum at gå udenfor, bare med en t-shirt på. Det ved jeg godt, at jeg ikke skal gøre. Fordi at de så ligger på lur og skyder alt muligt lort ind i kroppen på mig. Ja, du tror selvfølgelig, det er løgn, men jeg er med i et eller andet forsøg, hvor de kan aflæse min stemmebånd. Det har stået på nu siden februar 2015. Og efter at de her for en lille uges tid siden skød det der ind i min arm, der har jeg fået store problemer med min stemmebånd. Jeg har store smerter herinde i siden, hvor stemmebåndet sidder. Og det har jeg haft i 2 dage nu. Og nu kan jeg høre, at min stemmebånd, den er gået helt i udu, simpelthen, på grund af det. Og jeg sidder nu herinde ved min computer her i aften, og skal lige ordne noget, og så begynder det simpelthen bare at svige helt vildt i det, de har skudt ind i kroppen på mig. Ja, der kan du se det. Det var de 2 steder, de skød ind i kroppen på mig, og her for en lille uges tid siden. Jeg har forsøgt at suge noget af det ud med. Jeg har sådan en insektsuger til, der kan suge insektgift ud. Jamen, det har måske nok hjulpet lidt, men det er jo alt for sent, jeg kom i gang med det, og det havde sikkert ikke hjulpet noget alligevel. Det er, de har simpelthen fået skudt noget nyt svineri ind i min krop. Det har de helt tydeligt. Det er helt tydeligt, de har det. Og det er jo ikke bare det, jeg ser på min arm, det er også det, jeg mærker inde i min arm. Og det breder sig ud i vævet, og så sker der ting og sager med min krop bagefter. Og det, der sker den her gang, udover at jeg har alle de der horrible smerter, hvor jeg bliver kogt levende med mikrobølger, så sker der så det der med min stemmebånd igen. Det er jo også det, der skete for 1,5 år siden. Det sker så igen nu. De er simpelthen de værste svin, der findes her på jordkloden. Tænk, at de gør sådan noget ved borgerne. Det er helt ufatteligt, at der ikke er noget hjælp at hente nogen steder. Esbjerg politi, de griner af mig, og lægerne, de griner af mig. Der er ingen, der gider undersøge mig overhovedet. Egentlig så undrer jeg mig ikke over, at det kan lade sig gøre i lille Danmark. Der er en undersøgelse for 2 år siden, den viste, at Danmark var det land i hele Europa, hvor befolkningen havde mindst empati. Det hænger lidt sammen med det, jeg oplever også, at jeg får ikke noget, jeg finder ingen forståelse nogen steder. Der er ikke nogen, der ønsker at hjælpe mig overhovedet. Og politiet, de kan bruge mig til alle de forsøg, de vil. De kan torturere mig, de kan forsøge på, de kan gøre alt, de kan slå mig ihjel lige der, uden der er en eneste dansker, der løfter et øjenbryn.
Jamen, jeg må ind og spise nogle flere smertestillende, og så må jeg smøre det over med noget biofreeze og nogle forskellige ting, og så prøve at se, om jeg kan få smerten til at gå væk. Så må jeg prøve at smøre noget på her på min hals også, og se, om jeg kan få smerten til at gå væk. Det er simpelthen noget forbandet svineri, det de laver de rådne efterretningstjeneste. Det er utroligt, politikerne de ikke kigger dem efter i sømmene. At de kan bruge helt uskyldige danskere til smertefulde menneskeforsøg. Jeg forstår det simpelthen ikke, det gør jeg bare ikke. Jeg forstår heller ikke alle de mennesker, der bare rider med på den bølge, uden at sætte spørgsmålstegn ved det etiske i det, og så videre. De står på en lønningsliste, og så er de sådan set ligeglade med de offer, det går ud over. De ved godt selv, det er forkert. Det sagde min gamle nabo nede i Spanien. Han indrømte, at, som han sagde, jeg ved godt, jeg har mange fjender på grund af det, jeg laver, siger han. Men det handlede om, at hans børn skulle have det godt, så han tjente styrtens med penge på det, han lavede. Det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt, altså, at et samfund kan have sådan noget. Jeg forstår det bare ikke. Det er forfærdeligt, at den ene myndighed kan bruge en borger til ulovlige menneskeforsøg. Og imens alle andre offentlige myndigheder, de bare vender det blinde øje til. Hele sundhedssektoren, de ønsker ikke at hjælpe mig. Der er ikke en eneste inden for sundhedssektoren, der ønsker at hjælpe mig. Jo, der er nok nogen, der ønsker det, men de tør ikke. Hele dagen i dag er jeg bare blevet massivt tortureret. Simpelthen skruet sådan op for de der mikrobølger, så hele mit hus, det har været fuldstændig varmet op. Der har været slukket for varmen ud hele dagen, alligevel så, og der er udetemperatur på en 2-3 grader. Men herinde i huset, der er den 20 grader, selvom varmen er fuldstændig slukket. Og min radiofrekvensmåler, den kører bare op i Rødfelt hele tiden. Så kan jeg hoppe ud i bilen og køre. Der redder ikke noget. Så får bilen bare en tur. De følger mig lige så fint i bilen og bombarderer mig med mikrobølger i bilen. Det har jeg prøvet så mange gange efterhånden. Det er faktisk værre end at være hjemme i huset. Det, der fik mig lige til at lave den her video, det var fordi, at jeg gerne lige ville dokumentere de smerter, jeg lige har pt. På grund af det her svineri, de har puttet ind i armen på mig. Og så vil jeg gerne lige fortælle om de smerter, jeg har fået i halsen, som følge af det her, de har puttet ind i armen på mig. Jeg kan sige med 100% sikkerhed, der er en sammenhæng imellem det, der jeg har fået ind i armen, og så det, jeg oplever op i mine stemmebånd nu. Så oplevede jeg også, hvordan det klør i mine hårsække. Det var også det, der skete i sommeren 2015, da jeg fik skudt det tilsvarende. Der fik jeg tilsvarende 2 sår i den anden arm, nede i Sønder Lygum. Og der var en inde i Aldi, der kom forbi mig, så skød han sådan noget ind i armen på mig. Det var nøjagtigt de samme symptomer, og samme eftervirkninger, samme det hele.
Hvis du af en eller anden grund synes, at du kunne tænke dig at hjælpe mig. Jeg tror så ikke, du findes derude, men hvis der sidder en derude, der ønsker at hjælpe mig, så prøv at sende en mail til JUBI. Jeg tror så ikke, jeg får den alligevel, fordi den sorterer de der forbandede møgdyr, de sorterer min mail fra. De sorterer min mail 100% hele tiden. Men du kan prøve at se, om du kan få en mail igennem til jubi@it.dk. Nej. Det er nu søndag den 4. december 2016. Ja, du må undskylde, hvis jeg lyder lidt hæs. Men efter jeg har for en uge siden fået skudt det der ind i armen, der er min stemmebånd igen går i udu. Det var også det, der skete i sommeren 2015, hvor jeg fik noget andet skudt ind i armen. Eller hvor jeg fik det samme skudt ind i armen, bare et andet sted. Der gik min stemmebånd også i udu. Og det er noget, de bruger til noget fjernaflytning. Men det er ikke det største problem, selvom det lyder til at være et stort problem. Så er det største problem alle de andre bivirkninger, der kommer i kølvandet på, at de skyder det der ind i armen på mig. Jamen jeg har jo lært at passe på mig selv, og så alligevel har jeg ikke lært at passe på mig selv. Jeg begår jo simpelthen den kæmpe store brøler, at jeg går ud efter solnedgang i en t-shirt og ordner noget ved min campingvogn. Og så, så får jeg det der skudt ind i min arm. Og i aftes, der begyndte det bare at svige helt vildt. Så det har ligget ind under, det har været sådan lidt nede i mit væv, sådan en centimeter eller 2 nede i armen, og så skal det lige opløses lidt, og så pludselig efter en 4, 5, 6 dage, så går det i opløsning, så kommer det ud i vævet. Og så begynder det bare at gøre pisse ondt, og jeg kan mærke, hvordan det breder sig ud op af min arm, og fortsætter op. Det er simpelthen uhyggeligt. Jeg ved ikke, om man kan se det, men skal jeg stå lidt anderledes. Det var de 2 steder der. De kom på samme tid, de 2. Det er det samme, der sker hver gang. Der er altid 2 huller ind. Det er det, den danske politi finder glæde ved. Og jeg kan roligt sige den danske politi, fordi det er ikke engang kun efterretningstjenesten. Hvis jeg søger hjælp hvor som helst ved politiet, så griner de bare af mig. Og jeg tror nok, de fleste i det her land, de ved godt, at man kan ikke klage over politiet. Jeg så engang en udsendelse, jeg tror der var 8 forældre, der havde alle sammen fået myrdet deres børn af det danske politi. Og så vidt jeg ved, så var der ikke en eneste af dem, der havde fået medhold i noget som helst. Så det er i hvert fald et godt eksempel på, at man ikke kan klage over politiet. Der er nok heller ikke ret mange, der ved det bedre end jeg gør, at man kan ikke klage over politiet. Jeg har prøvet det så mange gange. Det er fuldstændig spild af tid at prøve på at klage over politiet. Anyway.
det der, de har kommet ind i min arm der, det har fået smertehelvede til at starte helt forfra. Der var ellers sådan ved at komme et mønster i det, hvor jeg kunne sådan mærke, at det blev bedre. Jeg kunne pludselig sådan begynde at sove lidt om natten og sådan noget som noget nyt. Og jamen, de har simpelthen gjort alt, hvad de kunne for at vente på en lejlighed til at skyde det der ind i armen på mig. Og jamen, det skal da ærligt set i bagspejlets klare lys. Så kan jeg godt se, at det ikke er nogen raketvidenskab at regne ud, at jeg muligvis vil køre derhen og parkere med min campingvogn for at overnatte, når jeg sådan ligger og kører rundt i det her område klokken 11 om aftenen eller 10 om aftenen og sådan noget, så er det nærliggende, at så vil jeg køre derhen og holde. Og så kan de jo sådan set, så kan de jo være der i løbet af 10 minutter, så holder de bare og venter ude i det område derude, og så kan de så se helt præcis, hvor jeg kører. Og det er klart, når jeg drejer ned ad den indkørsel, så er der ikke raketvidenskab at regne ud, at om 5 minutter, så holder jeg et eller andet sted nede i det område der. Og så er det jo bare at køre hen og gemme sig bag ved en busk, og så håbe på, at jeg kommer ud. Som jeg desværre var dum nok til at gøre. Altså, så kommer jeg ud i den der skide t-shirt, hvor jeg står og roder ude i gaskassen med bare arme. Altså, det ved jeg sgu godt, jeg ikke skal gøre, men det gjorde jeg altså. Jeg kan kun sige fuck. Det er det eneste, jeg kan sige. Så nu skal jeg bære rundt på det der lort i... Jamen, der går i hvert fald... Der går over et år. Der går mere end 12 måneder. Det gør der. Sidste gang fik jeg det skudt ind i juni måned. Helt nøjagtigt 4. juni. Nede i Sønderlygum. I 2015. Og så kan man jo så selv regne ud, vi er allerede henne i slutningen af 2016, så jamen, jeg har da gået med det i over et år og haft massive problemer med alt muligt. Altså alt det der, som alle mennesker griner af, det har jeg gået rundt på, og jeg har været med i et eller andet forbandet forsøg med fjernaflytning af stemmebånd og mind control med mikrobølger og laser og pis og lort. Det er alt muligt radiofrekvenser, de bruger i forskellige bølgelængder og intensitet osv. osv. Men alt i alt, så er det jo radiobølger, vi snakker om. Så kan du kalde dem, hvad du vil. Audio, mikro, laser, whatever. Du kan kalde det lige, hvad du vil. Men det er radiobølger. Det er det. Og dem skræddersyr de simpelthen i styrke og bølgelængde og så videre, så de passer til det lort, jeg har fået ind i min krop. Det er ligesom altså en radiofrekvens, den skal ligesom have en modtager. Og hvis ikke den har en modtager, så er den ikke et skid værd. Og det, de kommer ind i kroppen på mig, det kommer til modtager. Du kan stå lige ved siden af mig. Du kan ikke mærke en skid. Det garanterer dig for, at du ikke kan. Uanset hvor meget de gør med mig, så kan du ikke mærke det. For du har ikke det der inde under huden, som jeg har. Jeg har snakket med min kone om det så mange gange. Hun siger hver gang, hvad vil du have, jeg skal mærke, siger hun. Hun forstår det ikke. Jamen, det er jo logik for burhøns, at de skyder noget lort ind i kroppen på mig, som gør mig til modtager. Jeg kan også mærke, nogle gange, at det gør ondt de steder, hvor de er skudt ind i armen. Selv det der for 1,5 år siden, de skød ind, det kan jeg stadigvæk mærke. Og når jeg mærker den smerte, og så tager min radiofrekvensmåler og holder hen på, så ryger den i de fleste tilfælde, der ryger den i oppe i røde felt. Så det virker jo endnu, det lort. Og guderne må vide, hvornår det holder op med at virke. Jeg læste på nettet, at noget de forskede allermest i, det var at få det til at virke så lang tid som overhovedet muligt. Og en anden ting, de forskede meget i, det var at få det til at integrere sig. De ting, de kommer ind, det skal integrere sig med de organiske celler, du har i kroppen. Så kan det ikke spores. Det er klart, det er ønsketænkning for de psykopater inden for efterretningstjenesten, at man ikke kan spore deres forbandede forbrydelser. Det er jo bare det, de vil have. Og det samme er det med radiobølger, de bruger.
Jo, altså man kan spore den. Jeg kan tænde min radiofrekvensmåler, så kan jeg se, at den står oppe i det røde felt, og så kan jeg også mærke samtidig, at min krop den giver fuldstændig efter. Men så når det er over, så umiddelbart sige, at jeg har ikke rigtig nogen bevis, jeg kan bruge til en skid. Jeg kan filme det, og hvad så? Det griner folk bare ikke. Det er i hvert fald slut med at sove om natten nu. Det er det. Jeg tror, jeg har... Jamen... Siden at de der to, jeg har i armen, de går i opløsning og har bredt sig ud i mit væv, der har jeg fået de mest horrible smerter, når jeg sover. Altså, jeg er tilbage igen, hvor jamen, jeg er faktisk mere død end levende, når jeg springer ud af sengen lige pludselig, fordi nu kan jeg mærke, at nu er min krop er faktisk ved at dø. Så jeg hopper ud af sengen, ligesom for en slags naturlig reaktion på at forsøge på at overleve. Og nu kan jeg høre, at der er to civile igen, mand og kone, der er parkeret her uden for skolen. Står de over på plantebæltet. Det gør de tit. Så går de forbi 30 boliger hele vejen hen ad stien. Sjov nok, så stopper de altid ud for min bolig. Så står de derovre med deres smartphone. Der kan de se mig på. Så kan de rapportere tilbage til deres højborg, at de står der nu. Og hvor meget de tjener med det ved jeg ikke. Om det udløser 500 kroner eller 300 kroner, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg ved bare, at det er noget af det mest forbandede svineri, der nogensinde næsten er set i det danske samfund. Jeg har virkelig vanskeligt ved at komme i tanke om noget, der er mere svinsk end det, som de for eksempel har udsat mig for de sidste 7 år. Og der er især siden februar 2015, hvor de begyndte med deres mikrobølgepis. Det er helt uhørt svineri at have et samfund. Men så igen, så længe det er Lars Løkke, der sidder ved roret. Det siger jo sig selv, hvad der kommer ud af det. Og så Stasi Søren, som hans højre hånd der. Det siger jo sig selv, altså de to personligheder der. Personligheder, det ved jeg ikke, hvad fanden man skal kalde dem, altså. Inkompetente røvhuller, det er jo sådan set det, de er. Hvis ikke det var det, de var, så havde de skulle da hjulpet sådan en som mig for længst. Og så fået stoppet alt det svineri. Det er noget forbandet svineri, det de er i gang i. Nogle ledede møgdyr. Det vil sige, alle de mennesker, der bakker op omkring det her, det er jo for helvede nogle uempatiske psykopater svin hele bundet. Følelsesløse møgdyr, der er pisse ligeglade med deres medmennesker, og udelukkende bare tænker på at bevare sin arbejdsplads, og hvad ved jeg, og bevare sin fede løn og pensionsordning. Fy for satan, siger jeg bare. Jeg har inden for de sidste halvanden døgn, tror jeg, der har jeg sovet 3 timer. Og det har været sådan noget med en halv time ad gangen, og kvarter og en halv time. Jamen, jeg er simpelthen bare tilbage igen, hvor jeg slap der. Så nu starter det hele forfra igen. Og igen kan jeg kun fortælle den samme historie, at hver gang jeg mærker noget, så siger jeg til mig selv, det er jo fuldstændig sindssygt. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, men jeg bliver ved med nogle gange, eller bliver ved med tit og ofte at tænde min radiofrekvensmåler. Jeg skal ligesom have det bekræftet over for mig selv. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det, men det gør jeg altså. Et eller andet i håb om, at jeg håber faktisk, at jeg håber på, at den ikke viser noget, at den bliver nede i det grønne område, at den ikke ryger op i det røde område. Det er jo derfor, jeg tænder den. Jeg håber på, at det er bare noget, jeg bilder mig ind,
Men det er det så ikke. Så tænder jeg for den, så ryger den lige over i det røde område. Det gør den hver gang, jeg har de der. Når jeg mærker det jo hele tiden. Så nogle gange, så er det simpelthen så slemt. Så jamen, det er helt ubeskriveligt forfærdeligt. Og når jeg mærker det der, så kan jeg ikke lige lade være med at tænde min radiofrekvensmåler. Det er jo bare ved at være sådan noget helt sygelig mani, at jeg tænder for den. Fordi det er helt absurd tænde for den. Det er helt absurd at tænde for den. Fordi jeg ved jo på forhånd, hvad det er, den viser. Jamen, jeg er efterhånden snart ved at være klar til at oplyse mit fulde navn og adresse og det hele. Så kan både fjender og venner komme og ringe på min dør. Og så kommer fjenderne, de kan så også komme og ødelægge alle mine ting, der står her udenfor om natten. Så det er sådan set lidt af årsagen til, at jeg har holdt igen med at oplyse min fulde navn og adresse. Det er fordi jeg synes, der er trafik nok derude i forvejen om natten. Efterretningstjenestens disciple, de render rundt i ly og nattens mørke og ødelægger vores ting. Så jeg vil ikke sige, at de sådan decideret ødelægger det på den måde. De har jo ikke buler i bilen og ridser og sådan. Det gør de ikke. De har stjålet bagsædet til min motorcykel, og de har stjålet på andre ting også. Nu kan jeg ikke lige komme i tanke om, hvad det var, de havde stjålet, men det har de altså. Men det er ikke sådan det store. Det er mere det, at de sprøjter tingene over med noget, som gør, at det er sådan noget, en slags barnlig chikane, de gør. Hvor de sprøjter tingene over med noget, som de muligvis bruger til, at så deres udstyr kan se, at det der matrikelsnummer dernede, hvor det skinner det er der, du skal skyde dine mikrobølger ned, og hvad ved jeg. Og campingvognen, de puster noget ind i, sådan at der kan du simpelthen ikke opholde dig inde i, og sammen med bilen, der kan du ikke opholde dig inde. Har du soveværelsesvinduet til at stå åbent om natten, så går der ikke lang tid, det er simpelthen bare pissefarligt at have det vindue til at stå åbent, fordi dels så bedøver de dig ind igennem, hvis de har lyst til det, så gør de det. Eller også så ønsker de bare at chikanere dig, og din kone også, hun bliver også ramt af det. Så jamen, så kan vi ikke få luft ind i soveværelset jo. Altså, så vågner vi med store smerter i mund og næse. Og det er så sindssygt, man tror fandme det er løgn, altså. Tænk, at politiet gør sådan noget, jeg fatter det simpelthen ikke. Det kommer jeg aldrig til at forstå. Lige pt. Arbejder jeg på højtryk for at få solgt alle mine ting. Og så jeg ved ikke, hvad der skal ske derefter. Jeg skal i hvert fald have det solgt. Nå, men det jeg bare lige ville sige her søndag den 4. december, det var, hvor det var forfærdeligt. Jeg har fået det efter, at jeg har fået skudt 2 nye huller ind i armen. Hvor de er kommet sådan noget nanosvineri ind i mit væv. Igen. At det hele det så starter forfra, og hvordan jeg var, da til sidst jeg gik i seng 6:30 i morges, og da klokken var 9:30, tror jeg, jamen, der havde jeg måske fået sovet sammenlagt en time eller sådan noget. Der sprang jeg simpelthen ud af sengen, fordi at hele min krop var ved at give op. Jeg kunne næsten ikke stå oprejst, og hele min krop den rystede, og jeg kunne ikke snakke, og jeg kunne ikke noget som helst. Der havde de kørt på mig i lang tid med sådan noget elektromagnetisk puls. Det er sådan noget, der rammer mig med sådan lynhurtige pulsslag. Sådan det ligger jeg simpelthen bare og hopper op og ned. Og jeg bliver ved med at ligge i sengen. Det er så dumt, at jeg ligger der, fordi de rammer mig samtidig med noget mind control, som gør mig utrolig træt, uden dog at jeg kan sove. Jeg ligger sådan nærmest bare, det er ligesom at give mig en gang bedøvelse, for så derefter at torturere mig. Det er jo i princippet det, de gør. De bedøver mig med noget mind control, så jeg bliver liggende, og så bagefter så torturerer de mig i 2-3 timer. Fordi
Jeg kan simpelthen ikke komme ud af sengen, på grund af det, I har gjort ved mig. Og der bliver jeg så bare liggende og bliver bombarderet med alt det der svineri. Nej. Det er i dag mandag den 5. december 2016. Og som du måske kan høre, så er min stemmebånd, den er blevet helt fuldstændig ødelagt. Efter at de her for en 8-9 dage siden, der skød de noget ind i min underarm. Det er tredje gang, de gør det. Det er tredje gang, de gør det siden sommeren 2015. Så det gør de sådan, hver halve år. Skyder de sådan noget ind i min underarm. Det vil sige, at de benytter bare den mindste lejlighed til, at jeg kommer udenfor og kører en tur i bilen og går en tur i naturen. Og så venter de bare på, at de får adgang til min krop. Så gør de det der svineri. Så fortsætter deres eksperiment med aflytning af stemmebånd. Det der modbydelige, smertefulde eksperiment, det fortsætter. Normalt vil man gå til læge i mit sted. Det kan slet ikke betale sig for mig. Alle rider med på den der bølge af ondskab. Og ingen ønsker at hjælpe en, der er offer for et forbrydersyndikat, der har en facade, der er så blankpoleret som den danske efterretningstjeneste. Når man har en facade som den danske efterretningstjeneste, der er fuldstændig blank og forkromet, så kan man få stort set alle mennesker til at sympatisere, eller hvad skal man kalde det, ja. Så jeg er tilbage i smertehelvede, og jeg er tilbage efter den danske efterretningstjeneste ulovlige forsøg med levende mennesker. Det er ren smertehelvede. Det har det også været i nat, og det har det været hele dagen i dag, og det er ren smertehelvede. Og min radiofrekvensmåler, som konstant viser, hvad det er for nogle omgivelser, jeg befinder mig i, jamen den fortæller, at jeg konstant bliver bombarderet med mikrobølger. Og det er også lige præcis det, jeg mærker. Jeg bliver konstant bombarderet med mikrobølger, og de går jo, ligesom alle andre mikrobølger, de går igennem huden og går ind og varmer min krop op indvendigt fra. Så jeg bliver kogt levende. Jeg har lige siddet inde ved computeren i 5 timer, fordi jeg prøver på at se, om ikke jeg kan redde mit kørekort. Jeg skal op til orienterende køreprøve. Det har jeg fortalt tidligere. Det er jeg ikke den første, der skal. Jeg ser det ikke som nogen kæmpe stor forbrydelse, men det er der åbenbart andre, der gør. Man bliver i hvert fald straffet for at køre for stærkt i det her land, som om at man har lavet et bankrøveri. Men det er jo bare Danmark. Uempatiske Danmark i en nøddeskal. Men som sagt, jeg har siddet derinde i mange timer, og da jeg så rejser mig og skal til at væk derfra, så kan jeg lugte, at jeg kan simpelthen lugte min krop. Den er ligesom, den har sådan en helt speciel lugt af, at den er blevet massiv opvarmet. Jeg bliver simpelthen kogt levende. Det gør jeg altid. Det gør jeg 24 timer i døgnet. Det gør jeg også her, hvor jeg står nu. Jeg kan godt mærke nu også, at jeg begynder at koge indvendigt, bare fordi jeg har stået her i 5 minutter.
tidligere var det sådan, at jeg kunne bare sætte mig ud i bilen og køre, så gik det væk. Det er for længst over det. De følger mig overalt, hvor jeg er. Inde i bygninger, bag tykke betonmure, og hvis de ikke lige kan torturere mig bag en tyk betonmur, så har de noget helt tredje, de kan bruge. Det er sådan noget pulsslag, der går også igennem beton lige så fint, og så rammer de mig med det. Det er så forfærdeligt. Det er ren tortur. Det er inde ved computeren, da jeg sad derinde, og jeg blev nødt til at ske igennem det teori. Og jeg er så næsten igennem det nu, men jeg bliver nødt til at sidde derinde, og jeg ved ikke, hvor jeg ellers skal tage hen. Det redder jo heller ikke noget at gøre andre steder hen i øvrigt. Men da jeg sad derinde, der blev jeg tortureret altså med det der pulslag. Det skete 4-5 gange, mens jeg sad derinde. Der bliver jeg nødt til at krølle mig fuldstændig sammen, og så bare bide smerten i mig. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skal gøre. Jeg beskytter mig med alt muligt, som jeg slet ikke tør at sige herinde i kameraet. Så griner du bare af mig, og den fornøjelse, den skal du simpelthen ikke have. Jamen, det var bare lige min videodagbog for 5. december 2016, hvor jeg prøver på at fortælle, uden at gøre det alt for detaljeret, så giver jeg lige en beretning om, hvad jeres højst hvad jeres højt elskede efterretningstjeneste har udsat mig for inden for de seneste døgn. Det er nu tirsdag den 6. december 2016. Klokken er kvarter i 11 om formiddagen. Jeg er inden for de sidste 10-11 timer, der er jeg blevet massivt tortureret med efterretningstjenestens radiobølge. Det har været et ren helvede. Lige nu er min hjerne, den er lige ved at, ligesom den er ved at eksplodere. Det er så forfærdeligt, du tror det er løgn. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Det er jo politiet, der gør det her imod mig. Så det er jo nytteløst at ringe til politiet. Jeg kender ikke nogen, der kan hjælpe mig. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal stille op med det. Jeg er lige vågnet, da jeg lavede det her i øje. Det var fuldstændig blodsprængt. Det var sådan, det var mere rødt, end det var noget som helst andet. Hele natten der havde jeg løbet rundt ligesom sådan en hovedløs høne, og simpelthen jeg kunne finde et sted, jeg kunne sove. Så lægger jeg mig ned, og så går der 10 minutter eller højst. Så lægger min krop og hopper op og ned. Den bliver ramt af det der elektromagnetisk puls, de sætter imod mig. Og som min radiofrekvensmåler den også viser, den er oppe i røde felt hele tiden. Og hvis jeg giver den til min kone, så ryger den lige ned i det grønne område. Der bliver den nede. Lige snart jeg tager fat i den, så ryger den lige op i røde felt. Så efter jeg fik de sidste 2 ind i aften, der er det blevet helt ekstremt meget værre. Også med min stemmebånd. Det var sådan set bare lige det, jeg ville fortælle herinde, at jeg glemmer at få lavet min videodagbog. Og forfærdeligt det har været i nat.
Jeg har lige snakket med min kone om at tage ind på lægevagten. For ikke noget ud af. Lige så snart de får mit CPR-nummer, så er løbet kørt. Det er torsdag den 8. december 2016. Ja, det har simpelthen været skrækkeligt i dag. Jeg ved ikke helt, hvorfor lige, at de prøver på at slå mig ihjel i dag, mere end de plejer at gøre. Det er rent mareridt i dag. Jeg kunne sidde med den her hele dagen
hvor den bare ville gå op i rødfald hele tiden. Jeg har prøvet at gå lidt rundt på området. Jeg har prøvet at gå lidt rundt der uden for huset. Det hjælper ikke noget. Jeg tror heller ikke, det hjælper, at jeg kører med bil. Det er simpelthen tortureret massivt, også hele natten. Jeg vil lige vente med at lave noget historik til senere, fordi det betyder bare, når jeg sidder inde i huset og gør det, så kan de høre hver ord, jeg siger, og så skruer de op for torturen. Men jeg vil bare lige vise, hvad min radiofrekvensmåler den viser i dag. Nej. Det er nu torsdag den 8. december 2016. Jeg fik ikke lavet videodagbog i går, den 7. Så det må jeg lige tage med nu. Jamen, jeg kan ikke huske andet end at jeg blev sådan rimelig massivt tortureret hele dagen i går også. Jeg kan huske, at jeg prøvede på at se, om jeg kunne komme på internettet. Jeg havde nogle ting, jeg skulle have ordnet. Men de har jo fuldstændig ødelagt min internetforbindelse. Og de gør også noget andet. Jeg kan simpelthen ikke stå her. Jeg bliver nødt til at finde et andet sted. Det er simpelthen så massiv tortur her. Jeg bliver nødt til at finde et andet sted. Fredag den 9. december 2016. Klokken er 5:30 om morgenen. Normalt plejer det at hjælpe, når jeg går i bad. Men de er begyndt at bruge noget nyt. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at inden jeg gik i bad, der havde jeg et normalt ansigtsskulder. Men prøv at se her, hvad der kommer ud af at gå i bad. Jeg har trukket tiden lidt ud derinde, fordi det plejer at hjælpe at være derinde. Men prøv lige at se, hvad der kommer ud af det. Og det er også noget, jeg kan mærke i hele min krop. Også mens jeg står herude på toilettet. Det er virkelig, virkelig slemt. Og jeg vil bare lige vise, hvad de har gjort ved mig allerede her i starten af dagen. Så det fortsætter simpelthen bare med deres modbydelige tortur. De mest rådne svin, vi har i det danske samfund. Fy for helvede. Så, men jeg har nået til at stå her fra den 9. i 12. 2016. Sov cirka 4 timer i campingvognen med periodisk pulstortur, kalder jeg det. EMP, elektromagnetisk puls. Kørte ind til min kørelærer. Jeg er ved at tage noget orienterende køreprøve. Der var jeg inde klokken halv 11 om formiddagen. Og der havde jeg lavet en aftale med hende, jeg skulle komme ind og hente noget papir. Og der havde jeg så skrevet, der var der en helt inferno af civilagenter, der fulgte efter hele vejen derind. Jeg har 20 km ind til ende. Men det kan jeg godt huske, det var helt sindssygt altså. De er fandme sindssyge, det er de godt nok. Altså prøv lige at fortælle mig, hvorfor
Altså, hvad ændrer det, at de kører bagefter mig derind? Det har de gjort i 7 år nu. Kørt bagefter mig hele tiden. Jeg tror nok, at nu har jeg lige kørt herud. Der har der været rigtig mange forbi her, men jeg tror egentlig ikke rigtigt, at der er nogen af dem, der er civilagenter, der har været forbi her. Så måske de er sådan ved at også forrige gang vi var ude at køre, der var det heller ikke så slemt, som det plejer at være. Det kan godt være, at 10-øren den er ved at falde. Hold kæft, hvor har de brugt mange penge på at følge efter mig. Altså, vi snakker virkelig millioner af kroner. Det er jo fandme hele vejen til Spanien og hele vejen op til Danmark igen. Det har de gjort 3 gange det der. Plus rundt i Spanien og rundt i Danmark. Tusindvis af gange rundt i Danmark. Hold kæft, det har været dyrt for skatteyderne. Og jeg skriver også her, hvorfor, og så spørgsmålstegn, ikke? Og så skriver jeg, hvor forskellen ligger gemt. Altså, hvad er forskellen på, om de lader være med at køre bagefter mig ud til min kørelærer, eller de kører bagefter mig ud til min kørelærer, og bagefter kører bagefter mig hen, hvis jeg skal hen og handle, og gå efter mig ind i forretningen. Altså, det kan godt være, at der er nogen, der kalder mig paranoid, men hvem er det lige, der er paranoid? For fanden, altså. Jo, jeg er så inde på Stengårdsvej i Esbjerg og hente nogle ting derinde i Netto. Det er sådan noget, jeg ved inden hvad jeg skal have, så jeg nærmest bare løber ind i forretningen og samler det op, og så hen til kassen, hvor der kommer den der alarmlyd. Der kommer sådan dit, når jeg går hen til kassen. Den er der hver gang, jeg kommer hen forbi kassen. Så ved hun hende, der sidder ved kassen, at der kommer ham der med jødestjernen. Han er simpelthen bare public enemy number 1. Ham har du lov til at se ned til. Han er en rigtig skidt fyr for samfundet. Jeg ser så tydeligt, at der står 2 civilagenter og venter på mig uden for Netto. De har allerede indfundet sig. Og jeg tænker, det var lige godt satan, så jeg går den anden vej rundt om forretningen. Og da jeg kommer op på hjørnet af Netto, så står jeg sådan og kigger over til min bil, den holder parkeret 50 meter væk. Så står de derovre begge to. De står simpelthen bare og venter på, at jeg skal komme. Og hvis jeg var gået over direkte, så havde de nok bare lavet som ingenting, så var de gået. Det er sådan, de er. Men jeg gemmer mig der bag ved husmuren, og så kan jeg sådan kigge hen over sådan en halvmur. Og jeg tænker, hvad vil de? Altså, hvad laver de? Og jeg står sådan og prøver at læse dem. Så går de hen og kigger ind ad vinduerne i min bil for at se, om det kunne godt der lå måske en atombombe eller et eller andet bag i, eller jamen det kunne være, at jeg havde kørt en kampvogn, eller der var parkeret et jagerfly på forsædet. Altså, der var mange muligheder jo. Så, men til sidst, der går en 5 minutter eller sådan, så bliver de trætte af, så går de. Jeg går så over til min bil, starter bilen, og så tager jeg røven på dem, så kører jeg hen og parkerer bag ved en stor kassevogn. Kun 30 meter fra, hvor de står. Og så går jeg hen til dem. De har slet ikke set mig endnu. Og stiller mig ved siden af den ene af dem. Og de har stadigvæk ikke set. Så da han så lige pludselig vender sig om, så ser han, så hopper han en halv meter op i luften. Han ved ikke, hvad han skal sige. Så siger jeg så til ham, nå, hvordan går det så? Jeg var bare helt paf. Men vi begynder at snakke frem og tilbage, og de fortæller alle mulige løgnhistorier om, hvor de bor henne, og de står lige og skal til at ryge noget hash, og det er bare løgn det hele. Om jeg vil have noget hash med, og jamen det er bare løgn. Det kan jeg sige med 100% sikkerhed. Og pludselig så siger den ene af dem, jeg har sgu ikke snakket om min bil eller noget. Lige pludselig så siger han, hvor er din bil henne? Siger du, det er jo lige der, han afslører sig selv. Fordi, hvor ved han fra, at jeg har en bil til at holde? Kan du følge mig? Hvor ved han det fra? Men det korte lange, det er, at altså, jeg vælger selvfølgelig bare at sige farvel og tak, og så kører jeg. Så er det det. Jeg cutter lige her og går videre til den 10.
historik fra den 10. december 2016. Klokken er 1, har jeg skrevet her. Jeg har netop været ude i haven og fodret fuglene, iklædt en t-shirt. Nu, efter 10 minutter, begynder det pludselig at klø på min højre underarm, og jeg ser til min rædsel, at de endnu en gang har skudt noget ind under huden på mig, ind under min hud. 2 små prikker med cirka 2 cm afstand. Det er altid 2 prikker, og der er altid 2 cm afstand. Alene det, og så er det altid i min underarm. Ser du, det er sgu vanskeligt at lyve sig uden om, hvad det er, der sker her. For det er altid det samme. 2 huller, 2 cm afstand og min underarm. Og symptomerne efter er altid det samme også. Der er fandme ingen på den her planet her, der skal fortælle mig, at det ikke er noget menneskeskabt. Man har sgu da lov til selv at tænke, hallo? Jamen, der går nok ikke længe før der kommer en bil, så må jeg skynde mig ind i min egen bil og så finde beskyttelse. Lige nu sidder jeg faktisk rimelig godt her. Det gør jeg. Det er i hvert fald et sted, som de har vanskeligt ved at komme til at gøre skade på mig. Søndag den 11. december 2016. Jeg har skrevet, at det var ren smertehelvede, har jeg skrevet. Hele natten har det været ren smertehelvede. Jamen det er jo ligesom sidste nat her, det er jo også ren. Det er jo igen og igen, det er jo det samme. Det er næsten hver nat, det er ren smertehelvede. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Og min kone, hun er grædefærdig, og der er ikke noget hjælp at hente nogen steder i det her lille forbandede pis på af lorteland. Det er jo for helvede, der blev en ren politistat efterhånden. Fuldstændig ligesom Birthe Schall Hornbæk. Hun spåede i 2009, at hvis ikke snart vi holdt op med at give politiet flere ressourcer, så ville det blive til en ren politistat. Og jeg kan sige, at i 2015, der er PET's budget, den er vokset med 100%. 100% i 2000. På bare et år har de fået det dobbelte. I al fremtid, vel at mærke. Men ren smertehelvede, skriver jeg. Radiofrekvenssignal fra smertested. Altså jeg holdt radiofrekvensmåleren på det sted, og det gjorde rigtig meget ondt. Og der er den oppe i Rødfeldt hele tiden. Jeg skal lige sige, at ham der klovnen, der kom på besøg i nat, ham der kaldte sig selv for læge. Jeg tror nu mere, at han er bare et eller andet PET gal mand. Jeg fortalte ham, han havde travlt med at fortælle, at jeg var psykisk syg hele tiden. Jeg siger så til ham, hvad så med en radiofrekvensmåler? Er den så også psykisk syg? Kan sådan en radiofrekvensmåler, kan den have en psykisk sygdom? Det mener jeg godt nok ikke, de kan. Og hvad tror du, han sagde til det, den klovn? Hvad er en radiofrekvensmåler for noget, siger han. Hvad er en radiofrekvensmåler for noget? Altså, det er fandme da lige til Guinness rekordbog i dumhed. Jeg siger så til ham, han siger mig engang, det ved hver lille barn, der siger til ham. Ved du ikke, hvad en radiofrekvensmåler er? Det er en måler, man kan måle radiofrekvenser med, siger jeg til ham. Man skal fandme høre mig. Altså, vi er helt nede på det niveau, hvor man spørger, hvad kan man bruge en kuglepen til? Man kunne for eksempel bruge den til at skrive med, ikke? Det sagde han til mig. Jeg skriver her så, at den 11. i 12. der er der en lang pause i smerte. Og så om aftenen kl. 7, det sker stort set aldrig det her, jeg skriver her. Kl. 7, skriver jeg, der starter smerten pludselig igen. Der har der været ro på om dagen. Og det, hvorfor det? Altså. Jeg skriver her, at jeg har taget 2 solid, som har givet de mest uhyggelige symptomer.
jeg tog to smertestillende klokken 7, altså klokken 19. Jamen så slutter den sådan set der, og det gør jeg også. Jeg slukker her og går videre til den 12. i 12. Jeg skal lige holde vågen øje, fordi der kom en kondiløber lige før. Og det er tit, de bruger sådan nogle. I kan se, den er derovre. Det er fint nok. Det er et okay sted her. Og kameraet kan godt klare lyset indtil nu. Det er jeg lidt overrasket over. Det er godt nok. Mandag den 12. i 12. 2016. Der har jeg skrevet massiv tortur hele dagen. Smerten i næsen er tilbage efter længere tids ophold i campingvognen. Tog den fjerde solid antibiotika kl. 15 og gik efter cirka 1 time ind i nyt vedvarende smertehelvede. Det var nemlig den fjerde solid. Det var den værste, det var den suveræn værste af dem alle sammen. Jeg havde faktisk ingen problemer med de første 2, jeg tog. Og så den tredje, der var der lidt, og så tænkte jeg, det er nok bare noget pjat. Og jeg tager så den fjerde dagen efter. Så det var der kæden den hoppede af. Og det skriver jeg også her. Jeg går ind i et nyt vedvarende smertehelvede. Og tro mig, det var ren smertehelvede. Det er nu 11 timer siden, og det er ubeskriveligt smertefuldt, skriver jeg. Radiofrekvensmåleren er konstant i det røde felt. Klokken er nu 2 om natten. Okay, der er vi videre til den 13. Jeg starter lige på den 13. Nej. Det er i dag mandag den 12. december 2016. Jamen, der er ikke så meget forandring i noget som helst, faktisk. Det har været massiv tortur af mig i... Ja, det har der været altid. Det er så bare lige nu er det særligt slemt i hvert fald. Klokken er nu 8 om aftenen. Jeg har siddet ude i min campingvogn de sidste 4 timer og forsøgt på at finde ro til at lære noget teoriundervisning på min computer. Men de der lede psykopatiske møgdyr inden for det danske efterretningstjeneste, de fortsætter med at torturere mig med deres forbandede mikrobølger. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg har fuldstændig fået skiftet hudfarve hele vejen ned her. Og det er begyndt at svige ind i min næse igen for første gang. Det har der været ro på i cirka en uges tid. Det sviger bare helt vildt igen. Og så har de lavet jeg får så som betændelsestilstand herinde i min inde i min hjørnetand. Det var det samme, som jeg oplevede nede i Spanien, da jeg boede nabo til Antoni Stiel, som arbejdede freelance for det danske PET. Han gav mig også de der, sådan at jeg fik sådan noget inde i mine tandrødder. Og det har været det værste, jeg har oplevet indtil nu. Der er jeg simpelthen... jeg har haft så store smerter, så jeg har været næsten lige ved at besvime flere gange. Men som du kan se, så min ansigtshud, den er fuldstændig brændt af her hele vejen rundt. Hele vejen op i panden og næse og det hele. Og hagen. Fordi de der lede møgsvin, de synes åbenbart, at det er i orden at torturere en dansk statsborger, man ikke kan lide.
Så det er sådan, hvad jeg har at fortælle i dag. Jeg har også en masse andre ting, det har jeg skrevet ned på et stykke papir, men det vil jeg ikke fortælle herinde i huset, hvor de kan høre hver eneste ord, jeg siger. Så jeg vil sådan set bare lige vise, hvad de der forbandede lede møgsvin inden for den forgrening af politiet, de har gjort ved mig herinde for de sidste 3-4 timer. Så I alle sammen kan se, hvad jeres højt elskede PET, de render og laver. Den 12. Der kunne du så se ved selvsyn, hvad det er, at de mest rådne, ledede møgdyr, vi har i det her samfund, hvad de får tiden til at gå med. En offentlig virksomhed, hvor der er fyldt med små psykopater, der bare sidder og glæder sig over og kan skade en borger, der ikke har gjort noget som helst, ud over at bruge sin ytringsfrihed. Tro mig. Det er som der står på den på det er som det står på skærmen. Det er direkte sundhedsskadeligt, og det er meget, meget farligt at være i nærheden af så intens mikrobølger. Det er lidt vanskeligt for mig at undgå dem, fordi at de følger bare efter mig uanset hvad. Det hvide jeg har her, det er sådan nogle solfaktor 50, jeg smager på, og det giver en del beskyttelse. Hvis ikke jeg gør det, så får jeg sådan noget, så ligger blodåren, de ligger helt ude i huden, og så ødelægger jeg simpelthen min hoved. Her kan du så se, hvad psykopaterne de sidder over i Søborg og hygger sig med. Det er sådan nogle små barnerøve. Bitte små, ynkelige kryster, der sidder derovre og hygger sig med sådan noget. Jeg tvivler stærkt på, det er noget, de lærer på politiskolen, de skal gøre. Men det er klart, det er et udtræk af det mest ondskabsfulde, vi har i det danske samfund. De er ligesom samlet det ene sted over i Søborg, der hedder, de kalder det for huset. Der sidder de inde, alle barnerøvene, alle psykopaterne. De kan jo bare komme her og ringe på min dør, så kan vi da klare det i almindelig håndgemæng. Men det er bare sådan nogle små ynkelige pattebørn, der sidder der. Lidt mærkeligt, at de så tager hjem. Så tager de hjem om aftenen og fortæller deres børn, at nu har far og mor været på arbejde. Men du må undskylde, hvad har det at gøre med arbejde og torturere en borger? Hvad har det at gøre med regulær arbejde? Det har intet at gøre med arbejde overhovedet. Ja, nu er jeg kommet der til, at jeg vil skide på, om de der psykopater, de kan høre, hvad jeg siger eller ej, fordi jeg tror ikke rigtigt, de kan skrue meget mere op for det, end de gør nu.
Altså det er jo bare massiv mikrobølge her, hvor jeg står hele tiden. De kan jo ikke skrue mere op, end de gør nu. Det tror jeg ikke på. Jeg kan sige, når jeg søger hjælp inde på Esbjerg politistation, så står der bare 2 smarte unge fyre der i deres fine politiuniform. Så står de egentlig bare og griner af mig. Det er simpelthen så tydeligt, at de egentlig bare står og håner mig. Men de er jo en del af det. Det er jo dem, der gør det. Jo, de er fandme de mest forbandede ledede psykopater, vi overhovedet har i det danske samfund. Det kan jeg sige med 100% sikkerhed. De har jo fuldstændig fået ødelagt alt i mit liv inden for de sidste 2 år. Det har de. Og plus at de har påført mig så meget smerte, så det er helt ubeskriveligt. I fortsættelse af teksten fra den 12. i 12. der skriver jeg her den 13. i 12. Klokken er nu 2 om natten, og jeg har ikke fået sovet i 20 timer, skriver jeg. Og jeg skal til teoriprøve om 6 timer i Ribe, hvor jeg vil prøve, om jeg kan filme og så videre, fordi at de kunne godt finde på at snyde med det også. Hvis de kan overbevise for eksempel en kørelærer til at spille med på det der ondskab, jamen så er jeg jo solgt. Så taber jeg jo. Altså så dumper jeg jo. Det er jo logik. Jeg ved at pakke og så videre. Ja, det var ikke meget jeg skrev. Jeg skrev bare at jeg havde de der smerter der. Jeg skal så hilse at sige, at køreprøven ned i Ribe, det foregik på gammeldags vis, hvor man sidder med et stykke papir og ser bare noget film, der kører på en tavle. Og jeg bestod også med kun én fejl, så det var fint nok. Men vi får eskorte. Min kone og jeg, vi bliver eskorteret hele vejen derned. Da jeg kommer derned, der holder der den der sorte Audi. Han er simpelthen parkeret lige i indkørslen. Jamen jeg ved ikke, om er det meningen, jeg skal rende ud og så spytte ham i ansigtet eller hvad. Det er den samme mand, som jeg altid møder. Han holdt også ude ved lægehuset ude i Langli forleden. Der holdt han lige ved indgangen. Det er den samme mand altid. Så han har åbenbart fået den opgave, og som så mange andre har fået også, at ødelægge min kone og mit liv. Men det var ham, der holdt der. Jeg forstår ikke, hvordan der er nogen, der kan have samvittighed til eller have så lidt samvittighed, lad mig sige det på den måde, at de kan gøre sådan noget imod en borger, som de overhovedet ikke kender. Og jeg har ikke gjort en skid. Altså, jeg har brugt min ytringsfrihed, det er det eneste. Min straffeattest er fuldstændig ren. Jeg har aldrig nogensinde skadet et andet menneske i 59 år. I hvert fald ikke fysisk. Det har jeg ikke. Jeg har sagt idiot til en, og jeg har sagt idiot til så mange andre også. Men de har jo også kaldt mig for alt muligt, så nej, jeg har fandme ikke gjort noget. Ja, jeg har kritiseret sindssyge PET på internettet, og det er jo der kæden den hopper af. Jeg har jo fortalt, hvad det er, de gør imod mig. Det er jo bare det, jeg har fortalt. Jeg har fortalt jer alle sammen 100% sandhed, og der er ikke et eneste ord af det, jeg har sagt på YouTube, der er løgn. Hvorimod PET konstant lyver. Altså, hemmeligheder, som de har hele tiden, det er jo der, hvor løgnene de starter. Og hvis der er nogen, der kan finde ud af at have hemmeligheder og lyve, så er det kraftedeme med PET. Det er en stor forbandet løgn. Alt, hvad de står for, det kan jeg sige med 100% sikkerhed. Hvorfor skulle de ellers prøve hele tiden konstant at gemme alle deres ugerninger? Hvorfor render de rundt i ly af nattens mørke? Alt, hvad de laver, det er sådan noget, hvor de spørger sig selv, inden de går i gang. Er det noget, der kan blive afsløret? Hvis der er bare en mindste chance for, at det kan blive afsløret, så lader de være med at gøre det. Så finder de på noget andet ondskab. Den 13. i 12. klokken 18,
Jeg har skrevet her, massiv tortur plus svie i næse og mund. De har ikke været inde i huset, men i stedet sprøjtet deres væske på hele det udvendige af huset. Plus den store af vores biler, som vi begge mærkede på vejen hjem. Så det var det, der skete, det er, at vi tog ned til Ribe der, hvor de så ved, at vi er dernede begge to. Der benytter de så lejligheden til at sprøjte det der, det har de simpelthen plasket ud over det hele. Jeg husker det helt tydeligt, hvordan at vi kunne slet ikke være inde i huset. Og det er det samme historie om igen. Det er sådan noget olieret væske, der ligger som sådan en helt tynd lag over det hele. Det er helt tydeligt på vinduer og på terrassebord og selve træterrassen. Og der ligger sådan en helt fin olieret lag, som det kommer jo ikke af sig selv for fanden. Og samtidig med, at vi så, og det er selvfølgelig det værste af det hele, at vi mærker det der, altså luften er simpelthen direkte dårlig. Hej. Det er nu onsdag den 14. december 2016. Klokken er omkring 4 om eftermiddagen. Jeg vil bare lige fortælle, hvad jeg har oplevet inden for de seneste 24 timer. Cirka ved 1-tiden i aftes, der prøver jeg på at se, om jeg kan gå ind i sengen sammen med min kone og få min nattesøvn, ligesom alle andre normale mennesker. Men det kan jeg ikke. Jeg vågner efter en halv time max, hvor at jeg har alle de der horrible symptomer efter, på grund af den der vedvarende tortur, jeg mærker. Jeg vender mig 180 grader i min seng og får så ro på i cirka 5 minutter, hvorefter at deres udstyr så finder ud af, at nu ligger jeg ikke længere i sengen, som jeg plejer, og så skruer de op for det igen, så bliver jeg ramt igen. Primært hoved og mave, men også resten af kroppen bliver ramt. Men det er hovedet og maven, det giver en voldsom reaktion på det. Det er ren tortur, ikke en skid andet. Det har jo intet at gøre med national sikkerhed, at de gør de der ting imod mig. Efter anden forsøg på at sove i min seng, der må jeg stå op der klokken 2:30 i nat. Og jeg går så ud i min campingvogn og pakker mig fuldstændig ind med alt muligt forskelligt, jeg har. Og der ligger jeg så og kæmper også i 3 timer ligger jeg nok og vender og drejer mig, og hvor jeg konstant bliver tortureret med målrettede mikrobølger. Og hver gang jeg sådan vender mig rundt i sengen, så finder jeg lige ro, måske i 5 minutter eller sådan noget, og så skruer de op igen på forskellige niveauer, og de bruger forskellige ting til mig, forskellige radiobølger, og det er bare det mest forbandede svineri. Men jeg sover sådan en time ad gangen, og så lige pludselig fra klokken cirka 6 i morges, og så helt til middagstid, det er 6 timer, der går jeg ud ligesom lys. Der er jeg væk i 6 timer. Det samme er min kone. Hun ligger inde i sengen. Jeg står op der lidt over 12 og kommer ind i huset efter en halv time. Der ligger min kone stadigvæk og sover inde i sengen. Der er klokken 1 om eftermiddagen. Og jeg spørger hende om hun har været oppe. Fordi hun plejer jo ikke bare sådan at sove så længe. Men det har hun ikke, sagt.
Så der har vi begge to været helt bevidstløse i 6 timer, fra klokken 6 og så helt til klokken 12. Det er jo mærkeligt, synes jeg. Det kan jeg slet ikke forklare. Så er vi lidt derovre igen. Har de bedøvet mig ind igennem vinduet i campingvognen, som jeg ved, de har gjort mange gange tidligere. Og har de formået at komme noget ind i huset også. Min kone hun har faktisk været fuldstændig bevidstløs i 7 timer. Og klokken, eller mere. Hun gik i seng klokken 1 og vågner igen klokken 1. Det er 12 timer, hvor hun ikke er til stede. 12 timer. Det er da også mærkeligt. Altså i min verden, der er det mærkeligt. Jeg spørger hende, om ikke hun har været over, men det kunne hun ikke svare på. Så hun har været ikke til stede i 12 timer. Så har de været inde og rode vores ting igennem igen? Har de været inde og forgifte vores mad igen, som de har gjort så mange gange tidligere? Er det det, de har? Nu står jeg ude i mit skur. Jeg kan sige dig, hele dagen i går, der kunne jeg ikke være inde i huset. Jeg var til teoriprøve i Ribe i går, hvor vi tømte de fleste af vores madvarer ud i bilen, og så havde vi har jo et hav af kameraer sat op efterhånden, når vi forlader vores hus. Det bliver vi nødt til, fordi den danske efterretningstjeneste, de finder glæde ved at gå ind i vores bolig og komme alt muligt svineri i vores mad. Så efter at vi kommer tilbage fra Ribeturen, der har de simpelthen sprøjtet over igen med det der væske, de har, så man ikke kan. Det sviger i mund, og det sviger i næse, og jamen det er simpelthen ikke til at være nogen steder. Det har de sprøjtet både ind i campingvognen og ind i bilen. Faktisk begge vores biler har fået en tur. Jeg kunne se, at min kones bil stod tilbage, da vi var i Ribe. Da vi kommer hjem, der ligger sådan ligesom sådan en helt olieret lag ovenpå. Og det er selvom den lige var blevet vasket. På terrassen havde de sprøjtet på igen, og murværk og jorden rundt om campingvognen. Jeg kunne slet ikke være inde i huset, efter jeg kom tilbage fra Ribe. Så der har de på en eller anden måde givet sig selv adgang til boligen. På en eller anden måde. På en eller anden måde har de fået noget ind i boligen. Og det hænger stadigvæk ved i dag. Jeg har lige været inde i huset nu her. Jeg har bare været derinde i 10 minutter. Nu sviger det helt vildt inde i min mund, og hvis jeg slikker mig selv på læberne, så har jeg det er sådan en syrlig smag, og det brænder op i min næse også. Og jeg skulle ellers ind og lave aftensmad nu, men det kan jeg godt glemme alt om. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke være inde i huset. Jeg har skrevet en hel masse historik om de sidste 4-5 dage. Det tager jeg lige senere. Jeg vil bare lige fortælle den her, hvordan det har været inden for det seneste døgn. Og hvordan jeg gik helt til klokken 11 i aftes. Der havde jeg gået 4 timer med vandslangen og vasket af herude i haven og campingvogn og bil og murværk og alt det hele. Udeskuret har jeg vasket af. Det jeg kan vaske af. Jeg kan jo ikke få det hele væk. Det er umuligt. Så det er det, den danske efterretningstjeneste, de gør ved en borger, de ikke kan lide. Ødelægger hans ting i ly af nattens mørke, og ødelægger hans ting, når borgeren forlader sit hjem. Ødelægger de hans ting. Ødelægger hans tilværelse med alle midler. Alle midler tager de i brug for at ødelægge hans tilværelse. Ingen dialog overhovedet. Ikke noget med at komme og ringe på og så sige, at vi har observeret, at du har skrevet det, eller sagt det, eller gjort det, eller ingen dialog overhovedet. De finder et offer, ligesom en hver anden psykopat, og så er der ingen dialog, og så bliver de bare ved med deres ondskab. Ondskab og ondskab og ondskab. Det kalder de sikkerhedspolitik. Altså, undskyld,
Men min film, den er knækket. Min film, den er knækket en hel million gange. Jeg kan slet ikke se, hvor logikken ligger gemt i den rutine, der er at gøre de ting imod en borger, som de gør imod mig. Hvis borgeren, for eksempel, de beslutter sig for, at den borger, han skiller sig ud fra mængden, og vi vurderer, at han er farlig, jamen, skal man så ødelægge hans ting og sprøjte tåregas ind i hans bolig og rende rundt i ly af nattens mørke og ødelægge alle hans ting og så videre og så videre. Skal man ødelægge hans telefon og ødelægge hans internet, og skal man bruge ham til smertefulde eksperimenter, hvor man kan spore ham over det hele, og hvor man kan aflytte hans stemmebånd og fylde alt muligt smertefuldt af fremmede legeme ind i hans krop. Jeg kan sige med 100% sikkerhed, at det jeg døjer med lige nu, det er primært 2 ting. Det, som de skød ind i armen på mig for 3. gang her forleden, hvor jeg holdt på en resteplads uden for Esbjerg, der fik jeg 2 huller ind i armen. Det er 3. gang, jeg oplever det. Og så fik jeg det er et par måneder siden, jeg fik nogle solid antibiotikapiller på recept af en vagtlæge. Jeg har simpelthen ikke hentet dem, fordi jeg ved med 100% sikkerhed, at de kommer noget i alt det receptpligtige medicin, jeg henter på apoteket. Fordi det er jo vedhæftet mit CPR-nummer. Og når jeg siger, at jeg ved med 100% sikkerhed, så er det fordi, jeg har prøvet det før. Jeg hentede noget næsespray for at se, om jeg kunne komme af med det der svie, jeg har oppe i næsen, som i øvrigt også er noget, den danske efterretningstjeneste har påført mig. En smerte, de også har påført mig. Det hentede jeg på en apotek, og jeg bruger det bare 1 gang op i hver næsebor. Og så går der cirka 3-4 timer, så får jeg en kraftig forstærkning af de symptomer, jeg går og bøvler med i forvejen. Og det kom direkte på grund af det der næsespray. Og jeg siger så til min kone, jeg tør ikke at spise de der solid antibiotikapiller, for jeg ved, de har kommet noget i. Og hun siger, sikkert noget pjat, og det kan du roligt gøre. Så de har ligget herinde i en hel måned, og jeg har simpelthen ikke tur at spise dem. Men på grund af det de skød ind i armen på mig, så får jeg de mest horrible smerter i hele kroppen, og betændelse i mit højre side af mit tandsæt, får jeg betændelse også. Det er også noget, jeg oplevede nede i Spanien, hvor de gjorde ved mig. Nogle ting ved mig dernede. Det gav også betændelse i tandkødet. Så jeg siger til min kone, det får du mig simpelthen ikke til at spise. Men da jeg får det betændelse i tandkødet, så tænker jeg, jamen det kan ikke blive værre, end det er nu, fordi jeg tog 3 smertestillende piller hver 5. time, og det hjalp ikke noget. Altså smerten var så intens, så de hjalp faktisk ikke noget. Jeg tænkte, det kan også være lige meget. Jeg vil faktisk hellere være død end det her. Så jeg tog sådan en solid. Men den hjalp. Den der ene solid, jeg tog, den hjalp. Jeg tænkte, det er fint. Så tager jeg en mere. Det gjorde jeg så. Og jeg tog en 3. Og da jeg taget den 3., der begyndte jeg sådan at tvivle lidt. Så jeg tager også den 4., og det skulle jeg aldrig have gjort. Da jeg har taget den 4., der er jeg faktisk næsten mere død end levende. Der mærker jeg, hvad det er, de er kommet i de piller. Og det har jeg så bøvlet med nu i 4 døgn. Det er 4 døgn siden, jeg stoppede med at tage den. Det er 4 døgn siden, jeg tog nummer 4 solidpille. Som det er helt ubeskriveligt. De smerter og symptomer, den 4. pille, de smerter og de symptomer, der kom efter jeg har taget den 4. pille, det er helt ubeskriveligt. Og så er vi tilbage igen, hvor jeg siger, at de kommer noget i min medicin, når det er receptpligtigt, hvor mit CPR-nummer står på.
så bruger de apotekerne også til deres modbydelige ondskab. Er det virkelig det, du mener, at vi skal have i det danske samfund? En forgrening af politiet, der finder glæde ved at komme sådan noget i borgerens medicin, at de bruger selv apotekerne, og at de styrer hele sundhedssektoren, læger og specialister og alle mulige. Som den sidste gang, jeg lænede mig op i sundhedssystemet, der var inde med en neurolog ude på ambulatoriet inde i Haraldsgade i Esbjerg. Der var inde med sådan et eller andet polsk neurolog, hun kunne næsten ikke snakke dansk. I det rum, der hedder nummer 5. Og jeg har jo kraftig brug for at få undersøgt, hvad det er, jeg har i min krop, hvad det er, de er kommet ind, så jeg kan få en blodtransfusion eller et eller andet komme af med det skidt. Men som jeg vist også har sagt i en anden video, så kunne jeg bare høre, om jeg kunne huske datoen i dag, det kunne jeg godt, og om jeg kunne ramme min egen næsetip, det kunne jeg godt, og et par andre sindssyge ting, det kunne jeg godt. Og så, så efter det der, det var i orden, så regnede jeg med, at hun ville prøve at undersøge min krop, hvad jeg har inde under huden. Men nej. Jeg skulle bare tage ud på Spangsbjerg og snakke med hende derude. Hvor mærkeligt er det, at jeg tager ind til en neurolog inde i Haraldsgade inde i Esbjerg, og består de der simple, fuldstændig latterlige prøver, hun stiller mig overfor, dem forstår jeg med glans. Og lige i kølvandet på det, der får jeg at vide, at jeg skal tage ud på psykiatrisk hospital her i Esbjerg og få noget antipsykotisk medicin. Hvor fanden ligger logikken gemt i det? Jeg siger så til hende, at jeg kan ikke forstå, at hun har samvittighed til at gøre de ting, hun gør. Og at hun jo godt ved, hvad problemet er. Og jeg nævner så PET over for hende. Det rører hende, og hun fortrækker ikke en mine, da jeg nævner PET. Jamen, jeg ved jo godt, at jeg ikke kommer nogen vej med alt det her. Jeg ved jo godt, at 99% eller måske endda mere af danskerne, de er fuldstændig døve over for mit problem. Når jeg er op imod nogen, der har så fin en facade, som det der forbrydersyndikat, de har, jamen så snakker jeg jo for døve ører. Det gør jeg. I ser jo bare alle sammen på deres fine titler og deres fine facader, og så er løbet kørt for mig. Det er jo nybegynder, det er jo psykologi for nybegyndere, at vi mennesker, vi læner os kun op og vinder. Vi læner os ikke op og taber. Faktisk gider vi slet ikke at være i nærheden af taber. Og jo, jeg er jo taberen i det her spil. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Selvfølgelig er det det. Jeg har ikke de midler, der skal til for at få ret, han er sagt. Jeg har ikke råd til at få ret. Men det koster jo ikke dig noget at tro på mig. Det er jo helt gratis for dig. Men jeg er helt sikker på, at du vælger at lade være med at tro på mig. Ser du, det er der, jeg er forskellig fra alle de andre. Jeg mangler faktisk lige at fortælle om, hvad der efterfølgende sker. Jeg står op der klokken ved 12-tiden og vækker min kone ved 1-tiden inde i huset. Og det, der sker, når jeg kommer ind i huset, det er, at jeg bliver ramt i benene, så jeg næsten ikke kan gå. Der har jeg noget inde i min krop, som gør, at de kan ramme mine ben, så mine lårmuskler bliver fuldstændig lamme. Jeg kan næsten ikke bevæge mig.
det er også noget, de har forsket sig frem til med, jamen det er jo nok CIA, som jeg ved, at de har jo forsket i ondskab i 50 år. Og det er klart, at danske efterretningstjeneste, de står helt i front, når de skal købe noget ondskab af CIA. Hvis CIA har noget legetøj, hvor de siger, at få det her fyldt ind i kroppen på manden, så skal vi nok sørge for, at han ikke længere kan gå. For eksempel inde i sit eget hus. Når han kommer udenfor, så kan han godt, men i sit eget hus kan han ikke gå. Kunne det ikke være sjovt? Så klapper de der små psykopat-børn over i Søborg. De klapper deres små psykohænder og siger, jo, det skal vi sørge med at prøve. Og da de har en budget uden loft, så kan de jo købe lige, hvad det skal være. Så det er også et af deres produkter, de har købt, hvor de har fået fyldt det lort ind i min krop. Altså det de har fået under huden på mig, det kan de bruge til mange ting. Det gør mig særlig modtagelig for især de der mikrobølger og laser og fjernaflyttende stemmebånd med laser. Og nej, det er ikke bare noget, jeg finder på. Det var noget, jeg hørte en CIA-forsker fortælle i fjernsyn, hvordan de for 30 år siden forskede meget i, hvordan de kunne fjernaflytte stemmebånd med laser. Men læg lige mærke til, at det er gået 30 år siden. Hvor langt tror du, de er kommet i dag med det? Og så det, at jeg kan ikke gå ind i huset. Jeg er næsten helt lammet i mine ben, når jeg kommer derind. Så det mærker jeg med det samme, da jeg kommer ind i huset. Jeg vækker min kone, og det bliver bare værre og værre. Og efter relativt kort tid, vi snakker 10 minutter eller sådan noget, der er mine ben, de er bare helt stive. Jeg kan næsten ikke bevæge mig til sidst derinde. Og så begynder jeg at få de mest horrible symptomer og smerter i hele kroppen. Og så bliver jeg ramt af det der mind control, hvor de styrer mit sindelag. Så jeg får sådan en total vredesudbrud. Det har jeg prøvet så mange gange før, og så får jeg en vredesudbrud, og så siger jeg en masse ting, at nu gør jeg det og det, fordi nu kan jeg ikke holde smerter nu. Jeg skal nok her lade være med at fortælle, hvad det er, jeg siger højt. Men jeg kan sige, at det er ikke noget, jeg selv kontrollerer, det er noget, de kontrollerer lige så fint. Når jeg nu står her og snakker sådan noget, tror du sikkert, at jeg ikke har nogen symptomer. Men det kan jeg godt love dig for, at jeg har. Jeg har så mange symptomer, det har jeg hele tiden. Da jeg ringer 112, jeg prøver at ringe 112 2 gange, og jamen, det der kom ud af det var ingenting. Jeg gider ikke engang komme ind på, hvordan samtalen den forløb og sådan noget. Altså jeg får jo fat i en politimand i den anden ende, og så får jeg ikke nogen hjælp. Det kan jeg jo sige med 100% sikkerhed. Det er jo ligesom politiet, der gør det her imod mig, så hvor stor chance tror du, det er for, at jeg får hjælp, når jeg ringer og snakker med en politimand? Så det var helt forfærdeligt, da jeg kom ind i huset, efter at jeg havde sovet ude i campingvognen. Så der kan man så sige, at der er gået næsten 20 timer bare med ren tortur hele tiden. Jeg har så et sidste sted, jeg kan gå hen, og der finder jeg sådan nogenlunde beskyttelse imod alle de der radiobølger. Jeg vil ikke sige her, hvor det er, men jeg skyndte mig at gå derhen og pakke mig selv godt ind. Og jamen jeg vil sige, det reddede mig lige på målstregen, det der, det gjorde det godt nok. Ellers, hvis ikke jeg havde gået derhen, så havde jeg gjort et eller andet, som jeg heller ikke har tør at stå og sige her. Jeg kan slet ikke kontrollere mig selv, når de gør de der ting imod mig. Det er jo det englænderne kalder mind controlling microwaves. Det er det, de bruger imod mig.
Det er også det, min radiofrekvensmåler den viser. Den står jo oppe i røde felt hele tiden, når jeg holder den op til hovedet. Det skulle være mærkeligt, at den ikke gør det, når min kone gør det ved sig selv. Men når jeg holder den op til mit hoved, så er den oppe i røde felt. Forklar mig lige det. Forklar lige dem ude på Spangsbjerg logikken i det. Af min radiofrekvensmåler. Det kan være, at min radiofrekvensmåler, den er psykisk syg. Kan sådan en måler der, kan den ikke blive psykisk syg? Nej, selvfølgelig kan den ikke det. Det er håbløst, og det er utroligt, at danskermanden, han synes, at det er et godt apparat, vi har til at tage vare på national sikkerhed. Jeg kan sige, at alt det beskyttelse, jeg bøvler med 24/7, det er at prøve på at sætte et værn op imod det danske politi. Det er jo dem, jeg prøver på at beskytte mig selv imod. Det er jo politiet, jeg beskytter mig selv imod. Prøver på at beskytte mig selv imod. Det kan jeg selvfølgelig ikke. Jeg kan kun gøre nogle få ting. Jeg har jo ikke en hel milliard at lege med om året til sådan noget nonsens. Jeg har lige tændt for varmen inde i huset. Udetemperaturen har ligget sådan lige over frysepunktet her de sidste par dage. Om dagen har den været omkring 5 grader, og om natten har den ligget på 1 grad, 2 grader. Men varmen inde i huset, det har været slukket nu i næsten 2 døgn. Fuldstændig slukket. Alligevel så er der 18 grader i hele huset. Den er kun faldet måske 1 grad eller 1,5 derinde på 2 døgn i et hus, der ikke er egentlig særlig godt isoleret. Og mærkeligt er det. Forklar mig lige, hvordan et hus kan holde temperaturen uden varmetilførsel i 2 døgn, selvom at der næsten er frostgrader udenfor. Det fortæller lidt om, hvad det er for et miljø, min kone og jeg, vi bor i. Vi går konstant og bliver bombarderet med mikrobølger. Det varmer hele huset op. Og det er også det, min måler den viser. At uanset hvor jeg er henne inde i huset, så kører den op i røde felt. Det er den så også herude i haven. Det er den over. Det er lige snart jeg holder den. Altså, hen til min krop, så ryger den op i røde felt. Så kan jeg lægge den 1 meter fra mig. Så er der ingenting. Der kan den ligge i 100 år, uden at give udslag. Så tager jeg fat i den, og holder den hen til, nogle gange behøver jeg bare at tage fat i den, fordi jeg har det ude i alle, altså det der kører rundt i min krop, det er ude i hver eneste lille afkrog af min krop. Så jeg bare lige tager fat i måleren med min hånd, så ryger den op i røde felt. Men det er jo ikke kun den, der ryger op i røde felt. Det er jo mig, der lever i det der røde felt. Det er jo mig, den smerte, jeg har. Den skyldes jo ene og alene det. Der er jo ikke noget hokus pokus ved det. Måleren, den bekræfter jo bare det, jeg føler. Længere er den ikke. Det er jo ikke omvendt. Det er jo ikke sådan, at jeg kigger på måleren og siger, nu skal du have ondt. Nej, jeg har ondt, og så tager jeg måleren, og så bekræfter den, at mine smerter, de skyldes det der. Plus det, som jeg har fået ind under huden, ved hjælp af det, jeg har fået skudt ind i armen, og så de der sidste piller, jeg spiste, de der solid. Men nu er jeg definitivt slut med at spise receptpligtig medicin. Det er jeg definitivt slut med at spise nu. Jeg vil aldrig mere røre noget medicin, som er knyttet til mit navn. Nå,
Nu er der gået en halv time. Det tog lidt længere tid, end jeg har regnet med. Så jeg slutter her, og det var den 14. december 2016, hvor det er endnu en dag i smertehelvede forårsaget af den danske efterretningstjeneste.